Hvad så jo, du har fikret tilbage til endnu en video. Og i dag, ja, der er det mig, Niklas, igen. Det er mig, der har den der nye kanal. Niklas Plitting. Link i beskrivelsen også. Jeg synes også, der lige skulle være nogle, ja, nogle flere videoer her på den her kanal. Men i dag, der spiller vi noget Egg Wars. Og ja, lad os se, hvordan det går. Lad os se den her. Og så, ja, se hvordan det går. Det lykkes mig at banke dem alle sammen, eller... Jeg får bank bare med det samme. Og hvis I ønsker at se noget mere Egg Wars, så for det første kan I smide et like, så ved jeg, at I gerne vil se mere, også på den her kanal. Og så har jeg også på min egen kanal, der har jeg to videoer mere, som der også er blevet lagt ud her for nylig. Den ene kom ud i går, den anden kom ud på et par dage siden. Normalt ligger jeg to videoer ud om dagen, men... Det har jeg simpelthen ikke har haft overskud til her lige på det sidste. På grund af nogle private problemer, det er ikke noget, vi skal gå mere i dybden med. Men hvad for en farve er vi? Ja, vi er... grey. Okay. Jeg ved ikke, der er to på hvert hold, okay. Please sige, der er to egen generator, eller i hvert fald en nærmere guldgenerator. Så føler mig ikke alt for meget som egoist. Og i mellemtiden jeg lige snupper alt det her, så skal jeg også lige sørge for at sikre os, når han måske han har noget af det. Så skal jeg også lige sørge for at sikre os, at der ikke kommer folk og ja, på at stå os ihjel. Mellemtiden der er vi nu giver bare en generator. Okay, det er så OP mode. Så det Det er det. Nu er jeg også lige hernede. Sådan der. Ja, jeg skal bare lige have 245, der er krævet. Lad os bare lige tage 50. Ja, så kan du bare lige få lov til at bruge den lidt mere. Herover våben. Der. Hey. Så er der jo... det kan vi nok købe to bøffer for, kan vi ikke? Jo. Det plejer ja. Lige nu er jeg bare mest af alt bare for at få fat i noget mad og... ja. Og få nogle blokke, så I kommer ind på midten og får akkorderet nogle ting. Ja, der, det må være fint. Bruger vi halvdelen af den på mad og resten på byggeblokke. Mad der, så tager vi lige halverer derovre. Smid det. Jeg ved, jeg smider den sådan der. Så ud, og så tager vi, og så kører vi noget sandstone. Prøv at se, om jeg kan finde ud af det her. Kunne jo godt, det jeg fik lige fuld mad igen. Man kunne prøve at gå efter dem her, har de. Nej, de har ikke taget deres æg. Det mindste smule end, så... Så er jeg en lille smule snedig, så kan jeg være, jeg kan gå komme herover, uden at de lægger mærke til det. Plus har de allerede bygget en vej over til... at det og midten. Så ikke sæt på hovedet, så gør det. Han fortsætter bare med at bygge. Det er gul, tror jeg. Ja, han er over på. Sikker mig, at der ikke er nogen, der har opdaget mig. Sådan der, så tjekker lige. Det er okay, det var rød.
sort for rød, men... Så klarer du den. Lige nu har jeg bare brug for noget guld. Det kan man så også få uden for bygningen. Så jeg prøver sikkert at løbe ind i midten og skrive mig ind i kamp, selvom der ikke er nogen, der er inde og kæmper. Det kunne jeg ikke vide. Hvor er det, så diamanter, det tager op i toppen. Jeg tænker, det lige tjekker. Det er lang tid siden, jeg spiller det her map. Ja. Og det er diamanter. Er det ikke 5 for startgeneratoren? Tror jeg, det er. Jeg er lige ved at begynde at nakke ham bag, hvis gang han dukker frem. Men det er ikke meningen, man skal gøre det. Okay. Med guld her. Og der fik vi også... Jeg tror ikke... Jeg ved ikke, om vi lige fik en diamant til, eller hvad vi gjorde, men... Ja. Sådan der, mad, og så... Jeg har ikke nogen pickaxe, men det kan jeg lige købe. Det er at købe over på deres ø. Ja, du kæmper bare imod ham. Nå, der... Åh, oh, shit. Jeg bliver nødt til at... Jeg har ikke lige nogen pickaxe, så... Hey, bare lad være med at dø. Godt råd. Sådan der. Sådan der. Nu har jeg ved udlagt deres æg. Så er han elimineret. Det gik da rimelig hurtigt. Og hvor sad ikke også lige blevet ødelagt, så... Ja, der er ingen grund til, at vi... kan lige så godt søge os ned her. Eller vi kan gå videre. Det virker som om orange, de er lige nu væk fra deres egen ø. Kun... Ja, lad os tage en lidt mere sneaky vej. Og i stedet for at bygge helt alt for direkte derovre. Og hvis jeg dør, så er jeg bare død, så... Det var lige meget for mig, hvis... Ja, jeg mistede alle mine ting på vejen. Ja. Så jeg har ikke behov for... Jo, måske skulle jeg bare bruge dem, og så... Ja, bare... Glæde for dem. For jeg har jo ingen... Så er jo ikke noget, hvis jeg mister. Eller, når jeg mister dem, så er jeg død, så... Ja, godt. Det koster... Ja, det er for meget. Kan jeg få noget for det her? Jernblad. Det er lige så godt at bruge, og så... Køber jeg lige noget sandstone. Jeg ved ikke, hvor ham den grå lige valgte at løbe hen, men ham den anden grå. Nå, kammerat, men vi sad to tilbage. Faktisk er vi det eneste hold, der er to, selvom vi mangler vores æg. Det er nok bare fordi, de er lukket ud, men ja. Orange sikker er blevet smadret. Svær ikke af mig, men pink. Det ligner i hvert fald dem her i år. Deres ikke burde også være udlagt. Så synes jeg, jeg må kigge efter grøn.
grund af det år. Der er en vej derovre, ja. Nej, shit. Fuck. Ja. Fuck, fuck, fuck. Det var da lavkage, men ja. Hvad sker der, hvis jeg skal okay? Ja, så får jeg også. Hvad sker der, hvis jeg spammer det? Åh, det. Nå, Jeg vil gerne telefon til Claire. Hvordan? Det er så enter. Enter. Mellemrum. Klik et eller andet. Kom nu. Nej, det virker ikke. Men. Tusind tak, fordi I gider sig med. Og jeg håber virkelig gider sig med på et andet tidspunkt. Vent lige. Jeg var lige ved at sige hej efter den der lange pause, som jeg altid plejer at gøre, men. Ja. Ja, hej. Vi ses på et andet tidspunkt, og håber I ser med. Og hvis I kunne lide den her video, så må I meget gerne smide et like. Det gør mig glad. Og fortæl, at I har lyst til at se mere af den her serie. Og ønsker, at jeg bliver ved med at lave videoer på den her kanal. Så tusind tak, fordi I gider smide, og håber, at I virkelig gider smide på et andet tidspunkt.